resten af Sønderborg Kommune og en boligforening og en dygtig arkitekt. Og hvad har vi mere? Vi har nogle talentfulde fodboldspillere, som står derovre. Og vi har Vaxe Brian fra Sønderborg i Benekajro, der er med her. Og så har vi nogen, der vil holde på taler. Går det sammen til en suppe, som vi også skal have om lidt, så har vi simpelthen et gode kulturmøde omkring en afsløring her lige om lidt. Og ellers er programmet sådan, at vi slutter med noget suppe cirka klokken 17:30, med Brian serverer noget rigtig lækker varm chicken curry soup, som vi var nogen få så heldige at smage i går. Nam nam, siger jeg bare. Og midt imellem har vi så en tale ved Kenneth, som er arkitekt på det her. Og en tale og en afsløring ved Werner her fra afdelingen. Og allerførst, så vil vi fodboldoplysning med et par drejkvækler og gode afleveringer osv. Så vi går lige derover i turen. 10 minutter, tror jeg, det tager, så går vi tilbage igen og får nogle idealer og en afsløring. Det er sådan nogenlunde programmet. Så just follow. Godmorgen, Jørgen Thaler. Det er jo Dennis fra kultur. Han er den store mand ved bag det her. Og han har været kredsen, og det synes jeg, det er godt, fordi de plakatstandere, der er rundt omkring, dem var han ikke tilfreds med. Og det er der så kommet et meget spændende projekt ud af, hvor tingene er gjort helt anderledes, som så også kunne inspirere på en ny måde. Og Mia, jo, som er motoren, som har fået det hele til at køre. Ja, uden det kan det ikke lade sig gøre heller. Så stort tak til hende. Og så ikke mindst bestyrelsen derude, som jo også siger, at det synes vi også er en god idé. Så derfor så vil jeg ikke opholde mig for meget snak. Vi skal have den afsløret. I forbindelse med plakatstillerne her, så er der en nøgle, som der kører til, så man kan komme ind og sætte forskellige ting op i den. Og den nøgle, inden vi skal have suppe og skal afsløre, vil jeg gerne overbringe til Werner. Nøglen er her. Den store opgave bliver nok at få den der præsending med, fordi vi skal skære i. Men nu har vi set, hvordan det går, så I skal måske have lidt tålmodighed. Men tak for det. Er det ikke noget, man skal klare? Ja. Bestyrelse har lavet sig mange overvejelser over, hvorhen vi skulle stille den her flotte skulptur, som Kenneth har designet. Vi var rundt i parken her, og det endte med at blive det sted, som vi står på her, som faldt i vores lod. Fordi at det er det sted i Stenbjergparken, hvor der passerer flest mennesker. De kommer over fra Villekvartererne og fra området fra Stenbjergparken her, og går over i Sandor, der handler osv. Vi vil gerne sige på bestyrelsens vegne, til tusind tak til Mia og til Dennis for det store arbejde, de har lagt for dagen. Og selvfølgelig til sundhed og trivsel i boligområderne, som har kommet med pengene. Så derfor så vil vi starte med og fortsætte med at lave indvielsen af vores flotte skulptur. Super. Kniven af. Bare blevet det i bogen. Nå, den går bare helt på. Det var jo sket alles. Oh, okay. Yeah.
skulpturen ikke blæser vand, når vi tager den her ned. Nej! Hvordan får vi den her? Det er ikke så faktisk det her. Hvorfor er det, men du var juleaften? Du har ikke så på gaverne op. Det er meget heldigt. Det er jo også noget, der er en gang. Eller er det? Sådan.